Ensomhed for mig, det er, at man ikke har nogen venner. Man går faktisk bare selv. Man lukker sig inde. Altså projektet her, det er jo at ture, og det er det, vi gør. Vi tør at tage nogle af de unge mennesker, som har mest brug for noget ekstra støtte og en anden tilgang. Men også nogle af dem, som har rigtig mange skidelækre talenter og andre måder at gøre tingene på. Det er måske ikke lige dem, der har passet bedst ind i de gængse rammer af folkeskoler og så videre. Og det vi gør her, det er simpelthen at skabe en ny ramme for dem. Det vil sige en ramme, hvor der er rum til at være menneske, og ikke på en bestemt måde, men ud fra det, som er dem. Ja, men jeg synes, man har fået lidt mere selvtillid efter de forskellige grænseoverskridende ting, vi har lavet. Nu tør man sådan lidt mere, end man gjorde før. Sådan. Det smukkeste, jeg har set i dag, det er unges udtryk, der har forandret sig fra i morges, da de kom. Da vi kom i morges, der var der bestemt både skepsis og måske en smule utryghed i, hvad er det for noget, vi har bevæget os ind i. Men der var også masser af mod, fordi man har bevæget sig ud i noget, som måske ikke vidste, hvad det helt var. Jeg har set, at udtrykket i unges øjne har forandret sig i dag, at de er blevet glade, smilet har fundet op, og en større åbenhed i udtrykkene. There were some youngsters at the start who were not getting involved with any of the activities, but towards the end, and especially when we were doing the workshops on the last day, they were really getting involved, and also in the performance as well, they were really getting involved, and really, you could tell they were enjoying the experience too. So it was very good to watch this. Jeg vil fortælle, at man danser her, man lærer nogle ting, og at man lærer noget sammenhold. Det er ikke som bare at være hjemme på skole. Det var godt nok noget af en grænse, der skulle overskrides der, men det var også godt bagefter. Jeg kunne i hvert fald mærke på de andre unge, at de fik noget at tænke over. De har fået noget med hjem, og jeg har fået noget med mig ved at kunne forklare og sige, hvordan mine oplevelser sådan noget har været med det.